skal tale om konstitutiv retorik med udgangspunkt i Chalands artikel, Maurice Chalands artikel Constitutive Rhetoric fra 1987. Chaland han antaster den gængse definition om, at retorik det er persuasion. Og det er sådan set lidt vildt, fordi at, det har været sådan den gældende forståelse af retorik siden Aristoteles. Men Chaland han siger, jamen det nytter jo ikke noget, fordi at hvis vi forstår altså hele persuasio-begrebet, det kan faktisk slet ikke forklare, hvad det er, retorik gør. Persuasio-begrebet, det forudsætter, at der er et publikum derude forud for diskursen, altså forud for den retoriske henvendelse. Persuasio forudsætter, at der er et transcendent publikum, altså et publikum, der eksisterer uden for talen, uden for sproget. Og at det her publikum, det består af frie subjekter, som kan overbevises. Men, siger Chaland, sociale subjekter er ikke aretoriske. Social identitet som køn, tro, ideologi osv., det sker slet ikke som rationelle frie valg. Og her støtter Chaland sig til Kenneth Burke, som han også citerer, når han siger, jamen, de her sociale identiteter, det er noget, man går ind i, man får spontant, intuitivt, ubevidst. Chaland, han siger, i stedet for det der med persuasion, så må vi have fat i Burke, altså Kenneth Burkes begreb om identifikation, som nøglebegrebet for, hvad retorik er for noget. Fordi der er nemlig ikke nogen transcendentale subjekter uden for diskursen. Subjekter, de har fået deres identitet gennem diskursen, og så nævner han her et andet af Burkes begreber, consubstantiality, eller consubstantialitet kunne vi kalde det på dansk. De er konstitueret med deres identitetskarakteristika igennem retorikken. Hvis vi nu lige tænker på Edwin Blacks teori om the second persona, så må man sige, at det Chaland argumenterer for her, det er altså noget mere radikalt end Blacks forståelse. Black han taler jo også om identifikation, men han taler om, at det virkelige publikum derude, de skal identificere sig med en indskrevet persona i diskursen. Og der er Chaland altså mere radikal. Han siger, nej, der er ikke nogen noget, der er ikke noget virkelig aretorisk publikum derude. Der er en filosofisk forankring for Chalands teori, og han nævner Louis Althussers begreb om interpellation, som betyder anråbe. Det er meget centralt for hans forståelse af konstitutiv retorik. Hans eksempel er en politimand, der henvender sig på gaden til en flok mennesker. Hej du der! Og så opstår der en interpellation, når der er et individ, som accepterer og anerkender at være blevet tiltalt. Altså, hej du der, hvem mig? Altså, hvor man accepterer, det var mig, der blev tiltalt. Så er der sket en interpellation, så er der sket en konstituering af et publikum. Den her interpellation, siger Chaland, den er vigtig for retorik, fordi det handler om accepten af en selvforståelse, som kan danne udgangspunkt for en appel. Persuasion. Du siger, at Chaland han afviser egentlig ikke persuasion. Han siger bare, at konstitutiv retorik går logisk set forud for persuasion. Persuasion behøver nemlig et publikum, altså for at persuasion kan virke, for at man kan overbevise et publikum, så må publikum være konstitueret med en identitet og inden for en ideologi. Lad os lige kigge på det der med subjektet igen, fordi for Althusser, der er det ikke sådan, at vi går rundt, når man ikke er i sprog, så er man ingenting. Altså publikum er altid allerede subjekter, fra det øjeblik, de får sprog. Vores første subjektpositioner, de er beskedne, de er forbundet med vores navn, vores familie og vores køn. Og så siden, så bliver det så mere komplekst, når vi opnår, eller når vi indgår i sociale fællesskaber,
begynder at identificere os med staten, med skole, med religion og med politiske bevægelser osv. Sådan en subjektposition, den er ikke nødvendigvis stabil, men den kan undergå en transformation, og i vores postmoderne samfund, vores postmoderne identitetsforståelse, så er vi jo opfattet sådan, at vi har faktisk mange subjektpositioner, vi indgår i mange kollektive fællesskaber, altså vi kan både være vi mænd, vi liberale, vi husejere, vi danskere osv. Chalang, han er også interesseret i, hvornår konstitutiv retorik virker. Han siger, at konstitutiv retorik, den er succesfuld, når den formår at reartikulere eksisterende subjektpositioner. For eksempel, når den kan overvinde erfarede modsigelser, eller den kan indfange alienerede subjekter. Altså når den kan indfange, når den konstitutive retorik formår at formulere subjektpositioner sådan, at flere tager den på sig, at flere identificerer sig med den. Chalangs udvikling af begrebet om konstitutiv retorik foregår igennem en lang analyse af en hvidbog, som er udgivet af MSA, Mouvement Souveraineté Association, som er en bevægelse, der kræver et selvstændigt Quebec. Og det, der er meget interessant for sådan en retorisk synsvinkel, det er, at de, når de skal gøre det, introducerer termen Quebecois, Quebec'eren. Hvis vi nu lige husker tilbage på Blacks teori om stilistiske spor, så kan vi sige, jamen her har vi da et stilistisk spor. Her er simpelthen et nyt ord. Før, der hed de simpelthen bare fransk canadier, canadien français. Nu hedder de Quebecer, Quebecois. Og med den her term om Quebeceren, der har vi en fødsel af et nyt politisk subjekt. Og det er et subjekt, som ovenikøbet retfærdiggør, at man skal have en helt ny politisk stat, eller en ny stat. MSA's white paper er et retorisk dokument, der virker gennem fortællingen, analyserer Chalang. Han siger, at den indeholder en beretning om Quebecs historie, altså helt tilbage fra forfædrenes jagt på et nyt Frankrig, og om deres ledelser under de britiske erobringer osv., og deres kamp for at etablere Quebec som provins. Og hele den her historiefortælling om franskmændene, der kom til Quebec, den handler om, at det nye quebecske subjekt, som lige er blevet etableret her, de skal identificere sig med forfædrenes kamp for et Quebec. Fortællingen skaber virkelige hele subjekter, ud af hændelser, der er adskilt af både tid og sted. Så de nye quebecske subjekter, de skrives ind i en fortælling, hvor plottet allerede er givet. Altså, hvad kommer de fra, og hvad de stræber mod? Der er ikke nogen frihed der, det er givet på forhånd. Og fortællingen, den er ikke slut, det er vigtigt for Chalang det her, fordi den skal nemlig afsluttes af de her nye indskrevne subjekter, de skal nemlig ud og lave den her stat. De skal ud og agerer i den virkelige verden. Så det er en virkelig konstitutiv retorik, der gør folk til subjekt, der altså sprog eller retorik, der gør folk til subjekter, og de skal så ud og foretage handlinger i verden. Chalang han opsummerer tre ideologiske effekter af den konstitutive retorik. Den første er, at den konstitutive retorik vil konstituere et kollektivt subjekt. Det andet er, at den konstruerer publikum som et historisk subjekt, der transcenderer tid og sted. Og som det tredje, så forlanger den, at subjekterne handler i overensstemmelse med deres subjektpositioner. De er altså ikke fri til at handle. Der er noget helt bestemt i skælden. Og det er den her ufrihed, der er problemet for ideologikritikeren Chalang. Han siger, at handling i verden, den er determineret af diskurs. De er ikke frie subjekter, de er determineret til at gøre noget helt bestemt. Og problemet er i allerhøjeste grad, at den her subjektposition, den foregiver at være naturlig, at være given, at være oprindelig i virkeligheden.
Men i virkeligheden, så er den, så eksisterer den diskursivt og strategisk og politisk. Nogle år senere, i 2001, der skriver Shalom igen om constitutive rhetoric, og det gør han i Oxford Encyclopedia of Rhetoric, sådan et lille afsnit om det. Og der laver han en skelnen mellem, han siger, konstitutiv retorik er egentlig to ting. Det er en genre og en teori. Og som genre, der er det den retorik, der opstår i forbindelse med historiske begivenheder, hvor sociale bevægelser skabes eller opstår. Såkaldte founding moments, kalder han det. Ofte så sker det som bolværk mod en eller anden trussel, og hvor der præsenteres, altså præsenteres der en trusselbold, hvor de skrives op imod, eller de skrives op imod en fjende eller en anden, altså ofte i forbindelse med protestbevægelser. Hans eget eksempel fra Quebec er selvfølgelig super godt i den her sammenhæng. Man kan også nævne retorikken fra Occupy Wall Street eller de der Pediga eller hvad det hedder. Det var konstitutiv retorik som genre. Konstitutiv retorik er også en teori, siger Shalom. Og der er han tilbage ved den første artikel her. Han siger, at det er en teori om retorik, om at retorik er konstitutiv, snarere end at den skal opfattes som persuasiv, som vi så det fra Aristoteles. Og her i den her nye artikel siger han, at den her konstitutive retorik, den er i virkeligheden beslægtet med sofisterne, blandt andet Gorgias, der anerkender diskursen som produktiv, altså konstituerende, og som grundlag for de begreber, som vi forstår både verden og selvet med. Det er en teori, som er beslægtet med poststrukturalisme, altså de poststrukturalister, de er også interesseret i, hvordan begreber, som synes naturlige for os i virkeligheden, er skabt, konstrueret sprogligt. Det er også beslægtet med kritisk retorik, og han nævner her Frankfurterskolen, og en særlig form for mistænksom hermeneutik, hvor man afslører, hvordan retorik får kulturelle kategorier, kulturelle og sproglige kategorier, til at synes naturlige. Så der er vide perspektiver af Shalangs begreb om konstitutiv retorik. Der er dels nogle spændende og store spørgsmål om, hvad er retorik i det hele taget. Der er nogle kritiske og ideologikritiske, som Shalom peger på, og så er der altså også nogle produktive, nogle hvor vi kan bruge den her teori om konstitutiv retorik til at sige, hvad skaber retorikken strategisk.